Vi samarbejder med vores kunder om at udvikle strategier, der virker i praksis. På den måde bidrager vi til virksomheders udvikling og dermed til vækst og nye arbejdspladser i samfundet. Vil du være med til at styrke tilliden i samfundet og løse væsentlige problemstillinger? Så bliv en del af PwC's globale strategikonsulenthus, Strategy & Analytics.